mig. Fyrede du det store missil af, Motley? Ja. Ja. Overbygningen er blevet beskadiget. Jeg forudser en katastrofal kollaps om 57 sekunder. Hvad skal vi dog gøre? Vi må ikke lade den her tragedie ske. Peter har ret. Skaden på de nærliggende byer ville være forfærdelig. Nå, jo, ja, også det. Men ja, mit tøj kan ikke tåle vand, og jeg har lige fået en ny permanent. Bil, opstil på boblaboratoriet. Det er prototypen for min seneste temporale transpositionelle dimsedidut. Korrekt kalibreret burde den skrue tiden tilbage til før Dastardly affyrede sit missil. Sikke en god idé. Det hele har været for meget for den lille fyr. Hjælp mig med at proppe ham i sækken. Åh, nej. Hvis der er nogen, der skal manipulere med mekanismen, skal det være mig. Ja, der kan man bare se. Blæk. Åh, nej. Nu flagrer Bella. Og en middelmådig mindre, og jeg har stjålet min hund og efterladt en stor behåret rosin. Vi er blevet gjort gamle. Gamle? Gamle. Skammel? Hvilken skammel? Det skøre gammelfarsgeni gjorde denne konfuse konfabulation imod os. Få ham til at ophæve den, eller jeg klager til regeringen. Og bagefter klager jeg over min skat. Selvfølgelig fikser jeg det her, din rynkede rolling. Jeg skal bare lige teste adgangskoden. Kan du huske adgangskoden? Skal vi have ny adgangsklude? Jeg håber, det er golftøj. Jeg ser godt ud i sorte sokker og sandaler. Selvfølgelig kan jeg huske koden. Den er ufattelig nem at huske. Det er pærligt. IQ? Må? Ja, åh, oh, hallo. Hvem er du? Mit navn er... Hvad er det nu? Florida. Velkommen til jeres nye hjemkører. Hvorfor skal vi på pension, fru Barnstorm? Du er så kær. Tag en flød her med. Hvad så god? Der står i jeres kontrakt, at når I bliver gamle eller utiltrækkende, så lader jeg frivilligt sætte ud på græs, så børnene ikke skal se nogen, der er ældre end 25 år på fjernsyn. Men hvordan vil du lave afledrejs og løbe uden mig? Vi laver bare yngre versioner af i vores tv-laboratorium. Bare rolig, venner. Slumrepalæet er det bedste discount ældre opbevaringsanlæg i hele staten Florida. Det kan jeg godt sige jer. For meget sol. Og vejret her er for hulen, som skifter lidt. Og der er for mange i orden. Det er jo Florida. Nyd nu jeres... hvad det nu end er, folk på jeres alder laver mellem jul og jul. Hej! Lidt goddag, nye venner. Velkommen til Slumrepalæ, alderdomshjemmet og ældres opbevaringsfacilitet. Vi er et sjovt lille samfund for sjove ældre. Lad os nu bare få det bedste ud af det her. Tag en karamel, lille flinke. Flinke? Ja, tak.